spændende. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Hvad? Lige nu tester vi den her slikkepind, Hvor der er faktisk melorm i og sådan noget. Jeg ved ikke, om I kan se det lige der. Og lige før der taste-testede vi sådan nogle slikøjne. Ja. Jeg kan lige prøve at finde en. Jeg har nemlig stadig en. Ja. Sådan nogle her. Men nu vil vi gerne teste dem her og Dem her. Ja. Vi har nok, så I ved, så vil vi spise dem her, bare i de her farver. Jeg sætter lige her, mens jeg åbner det. Nej, fedt. Vi vil ikke i melorm. Det er sundt. Ja, vi skal lige høre. Okay, det ser ret mærkeligt ud. Prøv at kigge dem her. Det ser sådan her ud. Jeg kan lige rykke lidt, så du kan. Okay, jeg prøver at teste sådan en her. Vi har også testet. Ja. Den er faktisk ret god. Er de sure? Nej. Nu kan du jo ikke lade op med den her. Okay, nu synes jeg, vi skal teste Stine. Ja. Jeg giver du egentlig dem her fra 10 til 10. Dem her. 10 ud af 10. Jeg giver dem 9. Okay. Nå, Okay. vi tager til dem her. Skal jeg åbne dem for dig? De her, de er bare gode. Yes. Det er den bedste slikkepind, jeg har smagt. Jeg smager. Okay, de er Ja, den er mega god. Eller vi har ikke taste-testet dem her endnu. Sådan der. Den kan jeg ikke. Jo. Okay, vi prøver lige at tage. Okay, en grøn en. Random rain. Jeg kan ikke ramme den. Jeg kan ikke ramme den. Der er mig en. En lille fik du. Eller sådan en grå en. What? Den tager bare lige den grå. Hvad giver du den? Det må nok også være en 10 ud af 10. 10 ud af 10, ja. Her slik, det er mega godt. Nu er det for den her video. Vi ses. Vi ses.